Velkommen tilbage til Anna og Lærkes blog. Hej, Monty. Hej, skat. Nu er Lille og Monty. Og Pippen. Nu laver vi blødkogte æg i vores nye dejlige køkken. Det er så dejligt, og vi har lavet lidt kaffe. En normal første dag i køkkenet. Hvor er alt henne? Så gør min fine. Dekoration i gang. Jeg tænker, det er lidt vigtigt med bær. Og det er det, fordi at, altså for eksempel blåbær. Når man spiser blåbær, får man en blodkarmasse. Og både mig og Lærke har en ret dårlig. Gouda-ost. Okay, herover. Så skifter vi lige om lidt. Anna, så prøv lige at gøre det for mig. Vil du lige prøve at mærke, hvad det er, vi gør på det. Må jeg prøve? Nå, lige prøve. Anna, jeg kan ikke mærke, hvor jeg sværer, hvad jeg føler mig selv. Vil jeg lige prøve det andet? Breakfast. Så kæmper jeg mig for bolden, så de kan give den til mig, og så jeg kan kaste den. Monty vil ikke slippe. Og Nelly vil gerne lege. Ja. Det er altså dejligt at være kommet i hus. Endelig at kunne slappe af fra parkeringspladserne. Yeah, girl. Get it. Yes. Are you ready? Yeah. Nu vil jeg gerne lave lidt snak. Så det bliver bare sådan en helse dag. Det kan være så rart. Ja, vi skal have noget juice, og vi skal have noget sundt. Nu skal vi i byen. Eller noget. Vi skal i hvert fald ud lige at føjte lidt. Ja. Yeah. Ikke noget vildt, bare noget stille og muligt. Chill. Hvor skal så, vi hen? Vi er på vej til et studie, hvor vi bagefter skal til et event. Vi er begge to pænt trætte, faktisk, i det. Ja. Yeah. Og nu skal vi være sociale. Ja. Yeah. Så det bliver spændende, men det bliver heller ikke sen, for vi har hunden og katter. Ja. Det er her i Hida Green Studios. I think we are outside, maybe. Yeah, I think so. We're going in. Now we're on a rooftop. It's very pretty. A little cigarette here. Morgen. Nu fik vi ikke lavet en godnat, fordi det hele tog lidt en regning, men godmorgen, Monty og Nelly. Hej, skat. This is the feeling of living with two dogs. It's amazing. Mormor og morfar breakfast. Blødkogt æg og brød med marmelade og en lille kop kaffe. En lille Lærke. Vi var gået en lang tur. Vi havde lige mistet nøglen, og det var en virkelig stressende følelse. Så vi gik tilbage hele vejen samme rute, og gik hele vejen tilbage til, hvor vi var. Det var cirka en halv time, og fandt den det sted, vi faktisk var. Men hundene får en god gåtur. Vi har det godt. Lidt tømmermænd. We still be walking here. An hour later. Whoop. Kom, skat og bassemand. Spontant lavede vi lige fucking luksus.
hvidløgsbrød, majs, alt hvad der var i køleskabet, som blev til sådan lækker italiensk. Lækker italiensk. Jeg ved det ikke, eller andet, ikke? Mhm. Maja Lærke har haft en lidt stram dag. Med tømmermænd og med dårligt humør og oh my god. Ja, Jesus Christ. Så nu er jeg alene herhjemme. Og jeg hører mange lyde. Og det hele freaker mig sgu lidt ud af det her hus her. Jeg har set så mange gyser med så store huse her og sådan noget. Jeg kan ikke engang lige snakke om det. Så fuck det. Alt skal nok gå i sin fineste orden. Ja. Lærke ude med pil. De får en øl. Jeg kunne ikke lige overskue at tage med. Fordi jeg er træt og i dårligt humør. Og så skal mig og Lærke også lige have noget space for. I hvert fald sagde, så passer det meget fint, at pil lige vil ses. Og de kan tage ud, og jeg kan være herhjemme, selvom det er fandme nøjeren. Efter en dårlig dag, så sidder jeg og ser tv med Nelly. Vi ser Heal Your Life med Louise L.A. Så bare solnedgang i vand, ikke også Nelly-bien? Ja, yeah, det er så spændende. Ja, yeah, du er også ret spændt på det. Amonti og Pippen. Vi chiller. Så en lille godnat fra mig. I stuen med alle hundene. Fucking hyggeligt. Godnat. Godmorgen. Godmorgen, Nelly og Monty. Jeg har lige været ude og samle 20 hundelorte, tror jeg cirka. I haven. Nu håber jeg fandme ikke, at der er flere. Og så er jeg ellers bare i gang med havearbejde, få vandet det hele. Vi vil gå en lille tur igen. Nå, igen. Hej, Pippin. How are you? Grineren, den dansede. Vi sidder og laver en blog. Cut. Vi har allerede lavet to, så nu er vi i gang med tredje. Snart Dennis, og så sidder jeg og chiller fucking mamma, Monty og Pippen, som ligger i en fucking grineren stilling lige nu. Så skal vi i seng nu. Klokken er mange. Klokken er mange. Så går vi i seng. Vi har ligget og brugt det meste af dagen på faktisk at tømme bilen. Ja, totalt rengøre den, så den er klar til, når nogen lejer den. Og så skal vi købe billet til København, fordi vi skal have lavet Anders plads at køre på. Ja, vi prøver at finde ud af, hvordan vi skal gøre med bilen, fordi vi vil gerne have et fly, vi vil ikke køre, for det kommer til at koste mange penge, og det kommer til at tage en evighed. Plus vi også bare gerne vil have bilen sådan her i England, så vi er tvunget til at komme afsted igen. Plus vi kan snakke med tandpasta i munden, som du selv sagde før. Jamen jeg er enig. Men ja, vi skal nok komme ud af det. Hvorfor gør du så? Det er jo dog efter tænder, så gør vi snakke. Godnat. Så er vi så klar. Ja. Full on, very tired. Ja. Jeg er også blevet tre lige pludselig. Vi er ude og gå tur. En lille morgentur klokken 2. Om der sådan noget. Ja. Total morgen. Prøv at se balden. Ja, godmorgen.
første vlog. Og jeg er alene hjemme. Jeg har lige siddet og malet. Og klippet en video sammen, og nu chiller jeg med hundene. Anna er til kor. Og grunden til, at jeg ikke har blogget så meget, eller overhovedet, faktisk. Jeg har været i mega dårlig humør, for jeg kan virkelig mærke, at jeg er lidt i en periode, som ikke er så nice, føler jeg. Men jeg skal lige tage mig sammen. For at gøre nogle ting, der er nice for mig. For jeg er gået lidt i stå. Jeg er gået lidt i sådan en stille position, og det er ret stenet, kan jeg godt mærke. Det er min velkomsthjem. Hunden. Godmorgen. Så er vi stået op, og Anna skal ned og lave yoga. Jeg tænker at begynde på et nyt billede, fordi jeg malede et billede i går. Så vil jeg male et billede i dag. Så jeg har en masse billeder til, når vi forlader huset. Hello. Hello. Godmorgen og... Ja, og eftermiddag. Og eftermiddag. Vi er lige at gå med hundene, og så snakker vi bare lidt om... Fordi energien har været virkelig tung de her dage, og vi begge to nok er et sted, hvor at vi føler, at... Der er lidt stillestand. Ja, vi får ikke handlet så meget. Og sådan, jeg er kommet lidt i sådan en, et hul af, at jeg vil gerne lave vildt mange ting, men jeg får det ikke gjort, fordi jeg ikke orker. Og så bliver jeg ked af det, fordi jeg ikke orker. Og så er sådan bare sådan rigtig nederen. Men nu fik jeg mailet i går, og det var ret motiverende. Der har bare været en virkelig tung energi for os begge to. Ja, de sidste par dage. Ja. Sidste 3-4 dage på en eller anden måde. En lidt hård. Ja, og så har vi egentlig ikke snakket sammen næsten hele dagen i går. Nej. Også det meste af dagen i dag. Og sådan, jeg har også haft det tørt ved sådan, at jeg vil gerne lave musik. Så i går tog jeg meget spontant til kor, som jeg fandt på noget, der hedder Meet Up. Og det var bare røvsygt. Altså sådan, der sad jeg i en halv time og var virkelig sådan, nej. Det har jeg ikke overskud til, det her. Nu vil jeg give et nummer på klaver. Så har vi ligget og klippet video, og lige ja. Har lige lavet en TikTok, som vi håber bliver griner over, vi har lige øget os. Ja, i dag har energien lettet meget, og vi har haft en god dag. Ja. Jeg tog ud og mødtes med Pil, og det var egentlig meningen, jeg skulle have været på date også, men den med at tog... Eller sådan, at vi er aflyst. Så tog jeg med Pile, hendes kæreste, på pop og chillede og kom hjem igen og have a good time. Ja, og jeg har bare malet. Malet rigtig meget. Så det har været dejligt. Det er dejligt at få malet fra den her igen. Men godnat. Godnat. Yeah. Memories.